Ja, hej så. Det er en video. For de fleste af jer har de måske ikke set mig i en video før, så that's me. Den her video, den er bare optaget med frontface kamera på min iPhone, for det lige skulle gå stærkt, når det popper op på min skærm. Men jeg vil hurtigt lige komme med min mening på, hvad jeg mener om hele Instagram-sagen med, at de vil sælge folks billeder. Jeg kan se her på Twitter, at Instagram skulle have udtalt sig nu, at de ikke vil sælge billederne. Men jeg vil alligevel komme med min mening på hele sagen. Jeg er med Instagram her og har intet imod, hvis mine billeder skulle blive solgt, da Instagram skal tjene penge på en eller anden måde. Så vidt jeg husker, er der ikke reklamer på Instagram, og det er jeg rimelig sikker på, så jeg kan ikke rigtig se, hvordan de ellers skulle tjene penge på det. Investorer, men det vil der ikke være altid. Men ja, det er Facebook, der står bag det. Det er Facebook, der har opkøbt det nu og ejer det. Og de tjener rimelig med penge, men stadigvæk, så vil de jo ikke selvfølgelig ikke kunne løbe rundt i længden. Hvilket jeg også mener er en af grundene til, at det er i orden. Det er en virksomhed, ligesom alle andre. Det vil svare lidt til, at du godt vil drikke mælken fra et supermarked, men du vil sgu ikke betale for den. Så altså, min mening er bare, selvfølgelig, du bruger deres service, så skal de vel også have et eller andet for dig. Og eftersom du ikke betaler penge for det, så er dine billeder vel ganske udmærket. Og det er sjældent, at folk bruger flere timer på deres Instagram-billeder, da det som regel bare er billeder, de lige tager. Hvis de går en tur og ser 2 streger, de synes, der er helt fede, så tager de billeder, og det mega filter på, så er det et fedt billede. Ja, gør du sgu også selv nogle gange. Det sådan blev. Så det kan hurtigt komme med nogle fede resultater, men det er alligevel federe, hvis du har siddet et godt stykke tid og planlagt et billede, skrevet måske en A4-side med idéer til det ene billede, og så du går ud og arbejder på billedet, tager billedet, redigerer billedet, så det bliver lige det billede, du ønsker, og så lægger ud. Det er en lidt anden følelse end Instagram. Men alligevel synes jeg, du kan gøre det godt med Instagram, og det er en god måde, hvis du godt vil starte med at tage billeder på. Så er Instagram fantastisk. Har du en iPhone, så kan du gå ud og den der, man kan forklare, du kommer ikke så meget teknisk ind i det, men du lærer ligesom at lave et billede, hvilket du så lægger på Instagram, som Instagram så kan sælge og tjene penge på, så Instagram kan blive ved med at køre, så det ikke bare går konkurs eller sådan. Det var sådan min mening hurtigt på på lige knap 3 minutter. Jeg vil godt høre din mening på det, da det kunne være sjovt at se, hvad forskellige folk mener. Så smid din mening i en kommentar herunder, og så kan det være, der kommer en video, der følger op på det hele.